Malaysia er et land i Sydøstasien, som omfatter dele af Malay-halvøen og øen Borneo. Malay-halvøen grænser op til Thailand i nord og Singapore i syd. På øen Borneo finder man de 2 malaysiske delstater Sabah og Sarawak, som grænser op til Brunei og Indonesien. Malaysia er et solrigt tropisk paradis og et af de bedste steder i Sydøstasien at opleve dyreliv, frodige grønne regnskove, funklende hvide sandstrande med krystalklart badevand og et varmt multikulturelt samfund bestående af malayer, kinesere og indere, samt hundreder af etniske grupper. Engelsk tales bredt i Malaysia, og med en veludviklet infrastruktur er Malaysia et let tilgængeligt og nemt land at rejse i. Malaysia er velsignet med regn og solskin året rundt, hvilket gør det til et behageligt rejsemål det meste af året.